Oh, good morning, Winter. For rare. Åh, mand. Jeg vågner bare op til, at Nina, hun har bare bagt friske boller, og... Så skal jeg bare hygge mig hele dagen i dag. Jeg har et lille projekt, jeg lige vil lave. Make another video. Because I like to do that. Hej, okay. Jesus Christ. Så jeg... Oh, you know that shit. You know that. Men ja, Nina hun tog bare arbejde tidlig i morges. Og jeg sov jo videre, fordi at den måde, jeg lever mit liv på, det er jo, jeg laver videos. Og holder ferie. Hashtag Dovne Robert. Hashtag SU. Hashtag fun times. Faktisk lige en lidt en ret interessant ting. Sådan lige med Aarhus. Det var sådan noget, der sådan virkelig der er gået op for mig her på det sidste stykke tid. Byen her har altså de fedeste steder, hvor man kan sætte sig og grille. Der hvor vi var ude og grille i går, der sad vi og der fandt vi bare et lille sted, hvor der var nogle bordbænke, og så var der en lille sø, der var fucking, der var ænder, der var skov rundt omkring os, der var solnedgang, altså det var sindssygt lækkert. Og sådan nogle steder, det er der bare nærmest overalt i Aarhus, altså fordi byen ikke er sådan, det er en stor by. Men det er ikke sådan en metropol-agtig. Den har lidt af det der, den har lidt af det der New Yorker-mentalitet med, du ved, så er der lige en park inde midt i skoven og sådan noget, eller inde midt i byen hedder det, hvor man lige går ned og hygge sig og grille og sådan ting. Og det synes jeg bare er så fedt ved en by, det er, at den har storbyen, og så har den naturen inde i storbyen. Det synes jeg er noget af det aller fedeste. Sådan lidt Central Park-style. I like that shit. Nina hun har bagt boller, fordi vi skal til det grønne koncert, og så skal vi om til sådan noget breakfast og shots om med nogle af vores venner. Nina, jeg tror, det har hævet lidt over det her. Så tror hun, hun kan gemme resten af citronmålene. But she can. Search for it. Okay. Jeg sad lige og leger med noget, at det sådan, at det er sådan det spæde fotografi, jeg nogensinde har lavet. For lige at vende lidt tilbage til rødderne. Noget af det allerførste fotografi, jeg overhovedet har lavet, det har været sådan noget her. Slet ikke med sådan noget vildt setup her, men sådan noget med at fotografere blomster for at starte et sted. For at lære kameraet at kende og alle de der ting. Og det er sådan, lige sidder og prøver at lave i dag. Jeg prøver lige at genskabe sådan et helt frisk billede af de her roser her. Altså det er ikke sådan, du ved, det er ikke det der får mig sådan helt op og snore sådan noget fotografi her. Det er sådan lidt, men stadigvæk, det er sådan en god idé at holde skillsene ved lige, so to speak. Altså, at man er sådan a jack of all trades, og så er der noget, man er virkelig god til. Og så er der noget, man bare skal kunne, føler jeg sådan lidt. Åh, her, Nina, det var for min god idé at tage på stranden. Jeg løb to svand, da vi skulle. Så lige da vi lander, der begynder det at blæse. Nina, lige nu kan du fortælle os, kan du fortælle Hollywood-mobben, what are you wearing? Det er det nyeste inden for strandfashion. Strandfashion? Håndklæde på røven og min t-shirt? Ja. Det er pissekoldt. Jeg fryser jo ikke. Det er bare fat bælle. Det er det gode ved dig. Du holder altid varmen. Ja, det er det gode ved at være overvægtig. Min kammerat Christian. Han sidder og ser turen lige nu, og han giver mig fuld live update på, hvad der sker. Og så vidt jeg kan se, så som han skriver, så Froome han er bare kæmpe dopet. Contador er blevet sat, Quintana og Froome, de sidder nærmest og stikker hinanden om kap i kranspulsoven i lårbassen, for at vinde den her 2x LDS. Lige når hun var nede på markedet i går, var det i går? Hvad? Var det i går, du var nede og handlede på markedet? Ja. Ja, Nina var nede på markedet i går og handlede sådan lidt sådan noget hjemmedyrket agurker og gulerødder. Hvad var de der, de hed de der dørslag? Dørslag? Ja, de hed de der. Sølvbede, ja.
Mm, det er gode som små, jo. Ja. Åh, nej. Åh, nej. Jamen, det er så fedt det der med, når man køber noget på, når du køber noget i Steam, ikke? Og du skal ikke engang skrive Dankort eller noget, så man siger bare, ja tak, så er det købt. Og ja, det er fordi, jeg sidder også lige, jeg sidder lige og vlogger samtidig med, at jeg taler med dig, Christian. Og Steam Summer Sale, så godt. Det er jo bare the shit, jo. Ja. Dirt 3 og Counter-Strike Go. Fucking go, man. Åh, hvor det nice. Altså, det kan være, man lige skulle spørge the audience, hvad I har købt på Steam Summer Sales, fordi right in the comments, så kan det jo være, at vi skal spille med nogle af dem, Christian. Der er der 100% nogen, der har købt noget af det, tror du ikke? Åh, for helvede. Lina, hun er simpelthen ved at bage de lækreste boller. Altså, de her, de er... Jeg lurer ikke, det er de bedste, jeg nogensinde har fået. De er sådan helt bagt på pizzasten. Mmm, ind i vores lille oven. Oh. Er opskriften til boller inde på din hjemmeside? Kommer den. Okay. Cool. Then you know. Anyways, tak fordi I så med i dag, og vi tisker i morgen, friske, Martin og jeg, vi skal på strand i morgen tidlig, eller i morgen eftermiddag hedder det, og ned og chill og tjekke nogle damer ud, så tak fordi I så med, og velkommen til alle de nye subscribers, det er insane, så mange der er kommet, og I'll see you guys tomorrow. Du har... Men jeg ved godt, at du vil slet ikke få armen ud, det går mange vand. Jeg har tænkt ind. Jeg har været i en til tømmermænd, og så har jeg bare blevet brændt på min næse i går. Og nu er jeg, vi skal ud og grille happy fun times. Nogle af vores overbord. Det er godt. Yay! Yay! Vi skal så. Jeez.